Nah. Jo. Der er andre her. Ej, han er lige her. Jeg har heller ikke noget. Ej, han fik det der. Han fik det der. Den anden vej. Prøv lige, han har det våben. Løb. Over ved os. Vi er alle tre herovre. Han tager os alle tre. Nå. Simon, hvor er det godt. Nej. Hvad fanden tror du det der, mand? Jeg teabagger ham. Teabagger ham. Åh, han kommer her, Anders. Ja, der er noget lige at dræbe inden, roligt.